Hej og velkommen til Stiline Kaffe, importør af Sherrys pressemaskiner i Danmark. I dag vil vi vise rengøring af en brygger på en Sherry Coffee Soul. For at fjerne bryggeren skal man fjerne låsene fra maskinen. Det gør man ved at trykke i bunden. Der er sådan en release, som gør, at låsen bliver presset ind, så man kan hive bryggeren ned for at blive frigjort. Det, man skal vaske på bryggeren, det er topsien, som vi ser her, og bundsien, som ligger herinde. Der ligger en masse kafferester. Og så skal vi sørge for, at sporet bagved også er rent. Fjern grumspanden. Tag godt fat i bryggeren, hiv ned og skråt ud med dig selv og frigør fra maskinen. Nu skal bryggeren på plads. Tryk ind på låsen. Kør ind på bagpladen, tryk den op. Og tag grumspanden og sæt ind efterfølgende. Nu kører din Sherry Coffee Soul igen.